her med Favrskov og MC. Så derfor så vil jeg gerne lige høre, hvor mange kører på sløjfen her om tirsdagen. Sidste gang vi kørte i kolonne, der 2, 3, jo, der nåede vi helt ned til den anden ende, så der var mange. Okay. Hvad er det for en MC, du selv kører på? Her er en stor krabat. Det er en 175 kubik kinesisk Jolin med medfølgende nyrebælte. Wow! Okay, er det en stor cykel? Ja, jagter i hvert fald ikke noget jorden, når jeg kører på den. Er der ikke noget med, at dem, der kører på Harley Davidson, de ikke vil hilse på dem, der kører på de kinesiske motorcykler? Jo, men det er fordi, de ikke kan. Kan de det? Hvorfor kan de ikke det? Har du nogensinde prøvet at køre med en trillebør, og så slippe med den ene hånd? Det er derfor. Jeg troede bare, at Harley Davidson var den mest optimale motorcykel at køre på. Det er altså også for alle dem, der kan lide at skrue, og som har et arsenal af skruetrækker og topnøgler. Har du set hende der nede i kassen? Hun er godt nok lækker. Ja? Lisa? Hvad griner du af? Jeg kom til at tænke på en historie om en mus og en elefant, der var på vandretur i kommunen. Pludselig så falder elefanten ned i en af de huller, der er ude på Hovedvej, og kunne ikke komme op igen. Musen ville gerne hjælpe, og så pilede den hjem og hentede sin Harley og trak elefanten op. Hvad skete der så? Jo, en anden dag var det så musen, der faldt i et hul ude på Hovedvej. Men hurtigt stak elefanten snablen ned i hullet, og så løb musen op af snablen i sikkerhed. Og hvad kan du så lære af det? Ja, det ved jeg så ikke. Så skal man med en Harley, når man bare har en stor snabel. Det er også derfor, at rocker og kører på Harley. Jeg tror, hun kigger på mig. Det er jo ligesom klart, at Linda, hun kigger på os. Vi er jo med at sige, hun er vores forfærder. Men jeg skal lige høre, du siger, altså når I kører styrvåben på jeres kulturmøde, så nogle gange rocker. Ja, en dag kom der 3 store rockere ind og satte sig ved mig, da jeg sad op på havnen i Maja og fik en nys. Blev du selv fanget? Hvad tror du selv? De var 2 meter høje alle 3 og 1,5 meter mellem øjnene. På armene, der var det fyldt med de der fortykgummipakker. Du ved, dem der man skal skøtte på og så presse ind mod huden. De der tatoveringer. Ja, men så kom de hen og satte sig ved mit bord, alle 3 og kiggede på mig. Og så sagde den ene, spiller du kort? Okay, hvad sagde du så? Nej, jeg følte sådan. Men sig mig, hvor kører I hen, når I kører rundt? Hvor kører I på tur hen? Vi kører tit ud på en isaften et sted, og en dag kom der en sjællænder og pralede med sin tur til USA. Okay, hvad sagde han så? Jo, han sagde, at alt var så stort derovre. Han havde mødt en mand, der skulle bruge en hel dag for at køre fra den ene af sin mark til den anden. Ej, det var godt nok en stor mark, hva'? Jamen, jeg sagde bare, som om det var noget. Det kan jeg da tit bruge bare på at komme ud af indkørslen. Men så fik jeg den endelig på værkstedet. Okay, kører du på værksted her i kommunen? Nej, jeg går ud til Frankis MC i Randers. Der skal man nemlig ikke betale for service. Nå, hvorfor skal man ikke det? De vil ikke for service, så skal man heller ikke betale. Hun kan altså godt få en plads på mit bagsæde. Kommer jeg lige herop? Det der med Linda, det må være så ordentlig pausen. Men fortæl mig lige, hvad er det for nogle typer, der kører med, når I kører på jeres ture? Det er alt fra socialdemokrater og ingeniører til almindelige mennesker. Forleden da en hjertelæge, der kører sammen med os, var på værkstedet, sagde hans mekaniker. Det er godt gjort. Nu har jeg skiftet både lejer, stempel
og benzinpump på din motorcykel. Og så står du som hjertelæger og udfører næsten det samme, men får 4 gange så meget løn som mig. Ja, det kan jeg selvfølgelig godt se, men hvad sagde lægen så? Han sagde bare, til forskel på dig, så gør jeg det, mens motoren er i gang. Kan du det? Nu kører vi. Jeg ved, det løn, der kan.